Godt. Så står der egentlig i opgaven, at I skal springe 5-3 over, men det har vi egentlig ikke behov for. Vi skriver lige 5-3 hernede. Og så kan vi skrive funktionsforskrift. Det er ikke noget, vi har snakket så meget om endnu. Eller forskrift. For F-U-N-K-T-I-O-N-N. Og egentlig, så tror jeg lige, at jeg gør det, at jeg siger, at den her, den sletter jeg, fordi den skal egentlig være der. Så skal jeg prøve at se her en gang. Jeg åbner lige min Google igen. Funktionsforskriften, det er det her. Det er simpelthen, hvis jeg lige trykker herud en gang, jeg tager lige min vælgepil, så trykker jeg lige på, så kan man se, at det er det her. Det er linjen. Det er simpelthen ligningen for linjen, det er funktionsforskriften. Den står bare lige lidt mærkeligt. Der skal stå y lige et eller andet. Så jeg højreklikker på den, eller tofingerklikker, eller hvilket system man har. Og så siger jeg, at den ligning har den form, der hedder y lige et eller andet. Sådan der. Så den y er lige 600x. Det er det, de beder om. Det er det, der hedder funktionsforskriften. Og nu tror jeg lige, at jeg tager et klip af det her. Og nu vil I forstå lige om lidt, hvorfor jeg gør det. Ny. Og så siger vi, at vi skal have algebra-vinduet med. Sådan der. Og så siger jeg minimere. Minimere. Og så sætter jeg den ind der. Ctrl V. Sådan der. Og så kan man sige funktion, forskrift der. Så kan man sige, som man kan se i opgave 5.1 er funktionsforskriften y er lige med 600x. Og I kan godt se, altså det der står deroppe, ikke også? Man kan godt, nej det var ikke 5.1, det var 5.2 selvfølgelig. Ja. Man kan godt referere til en løsning i en anden opgave, og det er noget af det, vi skal snakke meget om det her. Hvis man lige kigger opgaverne frem, så kan man faktisk nogle gange lave en løsning i en opgave, man kan bruge i de næste opgaver. Og I kan også godt se, at der er ingen grund til at springe den over, hvis det her det er selvfølgelig noget, vi skal arbejde meget med, hvad det betyder. Men egentlig betyder det, at den linje, man har lavet, at hver gang man går en til højre, altså hver gang den vokser med et minut, så stiger den 600 liter i minuttet. For hver minut, der går, så vokser den 600. Så den kunne vi lige så godt tage med jo.